Som lokal virksomhedsejer kender du sikkert følelsen af forvirring og frustration. Du ved, du skal være synlig online, men hvad er det rigtige for dig som lokal virksomhed? Sociale medier, Google AdWords, betalte annoncer, SEO. Der er så mange muligheder. Det føles som en jungle, og det kan være svært at vide, hvad der er det rigtige for dig. Du er ikke alene. Rigtig mange lokale virksomhedsejere står i samme situation. De vil gerne fokusere på deres kerneforretning. De ved, de skal være synlige, men bliver fanget i online markedsføringens kompleksitet. Der findes faktisk en simpel og effektiv måde at gøre din virksomhed synlig på lokalt. Med en opdateret Google My Business profil kan du sikre din plads i toppen af lokale søgninger, uden at betale for AdWords, annoncer eller SEO. Google My Business er nøglen til at sikre din virksomheds fremtid. Hvad vil det betyde for din virksomhed, at du bliver fundet hver gang du bliver søgt lokalt på dine ydelser eller produkter? Lad os optimere og håndtere din Google My Business profil, så du altid er med i førerfeltet lokalt, når der ledes efter de ydelser eller produkter, du leverer. Så tilbyder vi en simpel og effektiv service, der tager hånd om det, og så du kan fokusere på det, du gør bedst, at drive din virksomhed. Få en gratis analyse af din situation, og lad os hjælpe dig med at få din virksomheds position sikret lokalt.